Velkommen til undervisningsvideoen, hvor jeg vil vise, hvordan man laver nogle forskellige øvelser. Og ja, lad os bare gå i gang. Vi starter med opvarmning. Løb 4 omgange omkring de 2 mål derovre. Sæt i gang. Okay. 15 armbøjninger, 15 mavebøjninger og 15 englehop. Sæt i gang. Nu skal mine spillere gerne være opvarmet, så nu vil jeg vise, hvordan man kaster en bold. Man tager lillefingeren i fjerde hul, 2 midterste fingre i de 2 første huller, og pegefingeren op mod enden af bolden her. Og så godt fatter man bolden, og så skal man føre sin arm hen over skulderen. En god kastøvelse, det er, der er 2 mænd, der kaster til hinanden, og de skal prøve at gribe den hurtigt, og så prøve at kaste hurtigt igen. Det ser vi, Sune og GF gør lige nu. Det er en god idé at have øjnene på bolden hele tiden og fokusere på bolden. Nu vil jeg vise, hvordan man griber en bold. Når man griber en bold, så skal man have armene ude for kroppen, og så skal man tage bolden og trække den ind til sig, og så holde fat og løbe videre. Når man er i griberens position, så skal man gerne have handsker på. Det gør det nemmere at gribe bolden, fordi de hænger fast. Som I kan mærke til før, så er kastene til GF ikke helt perfekt. Det er en god øvelse, når man skal kaste sine receivers, for at lære dem at gribe i kampsituationer, f.eks. hvor de kommer lidt for højt eller lidt for lavt. Helst i kampsituationer, så skal de sidde lige mellem nummeren. Når man skal tackle, så er det vigtigt, at man kommer langt ned, og så tager fat om personen, og så bare ned med ham. En god tacklingøvelse, det er, når man har 2 mand, der ligger ned. Den ene, han skal så have bolden, og så skal han prøve at komme forbi ham, der ikke har bolden. Og ham, der ikke har bolden, han skal så prøve at tackle ham, der har bolden. Det prøver vi lige. Det er sådan i amerikansk fodbold, at den defensive del af spillet kan også godt gribe bolden. Det vil vi vise nu med en tip drill. Det handler om, at receiveren han løber en rute, og så skal han batte den op i luften. Og så skal cornerbacken, som er den defensive spiller, han skal komme og gribe den. Det kræver meget fokus på bolden. Nu prøver vi en blokeringsøvelse, hvor det er den defensive lineman, der skal prøve at komme ind til quarterbacken efter snappet. Efter en hård træning, så står spilleren og strækker ud. Jeg siger farvel for den her gang. Håber vi ses en anden gang.